biografen og se mig cykle rundt i en splinter ny film, hvor jeg møder nogle enormt farlige røvere. Filmen handler altså ikke kun om dig, Egon. Det er faktisk minibillen, der har hovedrollen. Og cirkusloppen Miranda. Okay, men det er altså mig, der er den mest berømte filmstjerne. Det er da Mini, der er helten i eventyret. Vel er det ej. Jo, det er så. Det har Janning og Flemming selv sagt, og det er jo dem, der har lavet filmen. Har de lavet den helt alene? Nej, er du tosset? De har været en helt masse om det. Og det er mig, der er den farlige røverhøvding. Og jeg hedder Småthas. Det bliver da fedt at se Dagmar og Egon igen. Ja, og den lille minibille. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.